Oj! Nej! Åh! Wow! Der er næsten et helt pund. Det er ligesom, man kan høre englene yngle. Rejse, gentleman. Vi har en vortende dronning i vor midten. Du skulle vel ikke få brug for en kammertjener, var jeg, Leisa? Du er ikke. Måske en ting at sige med. En man synes, der var noget ved. Og så lidt kærlighed, og det var vel. Vi underfuldt. En sol på vej, der tegn på vej. Short some bite.